Ramboline og Ali. Vi lavede faktisk som noget af det første en bred aftale med alle folketingspartier. Vi købte 4 elefanter. Ramboline, Lara, Junka og Jenny. Hvad vi ikke vidste, da vi gik i gang med det køb, og det skal man jo ikke grine af det her, det er jo, at Ramboline, altså den ene af elefanterne, også havde en ven, en bedste ven, en kamel. Kamelen hedder selvfølgelig Ali, og vi blev bibragt den vigtige oplysning, at det ville være forkert at adskille Ramboline og Ali. Og derfor fik vi faktisk Ali med